Ja, til den af jer, der spørger, hvorfor jeg kører rundt i den her bil, og ikke tror på, at det, der står på bilen, er sandt. I kan stille jer selv et spørgsmål. Når jeg skriver ude på bilen her, at Jyske Bank laver bedrageri og dokumentfalsk og mange andre ting, og jeg skriver, hvem der har gjort det, Kasper Dam Olsen, Jeanett Kofoed-Hansen og Nicolai Hansen, det var dem, der startede bedrageriet. Der er senere kommet Morten Ulrik Gade og Philip Berup, der har løjet retsforhold. Hvis det her ikke er sandt, så stiller jeg selv et spørgsmål. Hvorfor ringer Jyske Bank så ikke til politiet og anmelder mig for bagvæsselse? Det er straffelovens paragraf 267 og 68. Hvorfor gør Jyske Bank ikke det? Men det gør de ikke, fordi de ikke kan. Når man skriver sandheden, så kan man ikke gøre noget. Så der er ikke så meget at sige. Det er sjovt, ikke? Anders Dam, det er din skyld. Kan du have det godt, og god påske med dig. Hej.